Kom ind. Sæt dig ned. Jeg går ud fra, at du godt ved, hvad det drejer sig om. Nej. Jeg håber, du ikke havde set. Du ved godt, vi ikke kan have den slags her. Vil du ikke godt tænke over det? Nej! Farvel. Jeg havde alligevel ikke lyst til at være på det her lortested.